Ja, og det var alt fra snestorm i Jylland. Men dagens vigtigste nyhed er absolut den bombe, som er blevet sprøget på Christians. Vi har en breaking news. Der har været slagsmål nede på Ruder Konge i Roskilde i går aftes. Roskildes ellers fineste bodega med det fantastiske ryg. Videre til reporter Rasmus, som står nede ved stedet. Hej. Jeg står herude foran Ruder Konge i Roskilde, hvor der i går aftes var et slagsmål imellem to berusede billiardspillere. Jeg står her med et førstehåndsvidne, Harald Hansen, som vil fortælle lidt om hændelsen. Harald Hansen. Det var jeg. Vil du gå os igennem lidt af, hvad der skete i går, og hvordan det startede? Det vil jeg gøre. Jeg kom ned på Ruder Konge sammen med min ven, Lars Lausen. Og så skulle vi bare spille lidt billard, og der var sådan her den anden, der spillede billard med os, som jeg ikke fik navnet på, men der var jo det, at de var jo lige... Og så bestilte vi en øl, og så spillede vi billard, og så begyndte vi bare sådan der at slås. Og jeg har også, prøv at se, jeg har noget blod. Ja. Jeg har blod her, ja. Fordi det var Lars' blod, som var kommet på min trøje. Okay. Ja. Og jeg har sgu optaget det hele. Jo. Breaking news, vi har optagelser fra hændelsen, som vi vil få at se lige nu. Ja, jeg skal lige finde det her på min Snapchat-minder. Du skal skyde nu, Lars. Åh, shit. Jeg er klar til det her skud. Ja, fucking godt skud. Et skræmmende syn herudefra. Tilbage til dig, Virklundsen. Tak for den melding, Rasmus. Ja, vi står her med, ja, der ham, der blev overfaldet på Ruder Konge i går, Lars Lausen. Det må have været en behagelig oplevelse. Det var det. Heldigvis så slår han som en fisse, så det er fint. Okay, så du har ikke nogen gener eller noget? Nej, altså min næse er meget brækket. Ja, det har jeg godt set. Det der skete, det var, at vi var jo lige kommet hjem fra Bremen. Ja. Vi har lige vundet over tyskerne. Sådan. Frygtelig oplevelse. Vi kom hjem, vi ville bare spille noget billard. Ja. Ja, og jeg vandt jo tydeligvis i det spil. Og så begyndte han at stå og sige, at den var ude, eller jeg ramte den 2 gange. Ja. Det er også meget frustrerende. Han skal ikke stå og lyve op i ansigtet. Ja, så snakkede jeg måske lidt højt til ham, og så slog han. Ja. Men det er uprovokeret, eller hvad? Eller, fuldstændig. Altså, fuldstændig? Okay, det er voldsomt. Altså sådan, har du snakket med om siden, at I blev gode venner, eller er der... Nej. Ja, vi prøvede at mødes over en øl, men det endte samme vej. Okay. Og hvordan endte slagsmålet der så? Jamen, der brækkede mit højre øre. Undskyld, jeg griner. Det er simpelthen... Det er ikke jeg bare for respekt, jeg har bare ikke hørt noget lignende før. Kan du forklare, hvordan brækker du dit højre øre? Altså, hvordan angriber han dig? Ja, det er meget hårdt. Ja. Okay. Det er meget ubehageligt. Ja. Jeg har faktisk en gæst med til dig i studiet i dag. Faktisk den anden del af slagsmålet. Vi har noget security, bare roligt. Men det er fordi, vi starter du igen? Nej, Robert, hvis du lige sætter dig ned og sætter roligt, så snakker vi om det her som voksne mennesker. Fordi prøv at høre her, det er breaking, det er live tv det her. Vi sidder inde i studiet og prøver at snakke om, det kan jo ikke være, altså hvorfor kommer jeg op og slås på Ruder Konge? Hvad han har lige sagt, du angriber ham uprovokeret. Er det rigtigt? Nej. Nej. Hvorfor angriber du? Kommer du så til angreb på ham? Har du ikke set videoen? Jeg har set videoen. Han sagde, at var dårlig. Han sagde, at du var dårlig. Men er det ikke sådan rimelig normalt barskik, at man sådan godt må kritisere sin modstander, når man spiller om øl og sådan noget? Nej, okay. Det tog du meget personligt. Det gør jeg. Ja. Hvad har du at sige til det? Hvordan har du med at høre, at... Undskyld, jeg fik ikke dit navn. Hvad hedder du? Hugo. Ja, der skete nogle lidt voldsomme scener, da vi prøvede at evakuere dem ud af studiet. Så ja, det var alt for i dag. Vi ses igen i morgen.